Jeg er skingrende normal udad til. Jeg er så normal, at når eller hvis jeg en skøn dag går hen og dør, så kan man sende mig til Paris og lægge mig ved siden af den evige meter, så kan folk komme og sammenligne sig selv med mig der. Jeg har store huller på alle de områder, hvor mine forældre de har svigtet mig. Og med tiden så er hullerne blevet til store ar, som så til sidst er blevet til store vulkanagtige krater, man kan styrte ned og gå til grunden i. Hvis nogen spørger, hvem Esben er, så... Ja, så ved jeg ikke, hvad jeg skal svare. Hvem er jeg? Ham, der kom til Tyskland og ikke kunne score mål, eller ham, der blev interviewet i TV2 Sporten lige efter en kamp, vi havde tabt, og hvor jeg ikke kunne score, hvor jeg ikke kunne sige det eneste ord, det... Vi tager udgangspunkt i forskellige kritiske situationer, hvor vi føler, det går galt. Jeg vil ikke være den første, der får et anfald, men det bliver jeg garanteret. Hvor vi mister kontrollen. Så ligger jeg bare ked af det. Så undersøger vi det. Ser på, hvilke tanker der er i forbindelse med situationen. Det, jeg ikke kan holde ud, det er, at folk glor så meget på en. Hvilke følelser, der udløses. Nej, hvor er det ikke galt. Stop. Og hvilke fysiske reaktioner, der dukker op. Beskæftigelsesministeriet har afsat en større mulighed penge til at få gang i sædlingssystemet her til udvikling. Repræsentativt for det klientel, der befinder sig i behandlingssystemets tungere. Ja, vi drikker jo enormt meget kaffe her på stedet. Så man kan sige, at vores kaffepause, det er faktisk sådan en skjult form for terapi. Niels, vil du have snuppet lige en kop kaffe og sludre lidt med eleverne, ikke? Hvad laver du? Jeg vil godt tale med dig. Ikke nu. Jo, nu!